Godmorgen. Dag 2 på Ærø. Som I nok kan se, det er ikke sådan, solen skinner helt vildt. Og der er faktisk en rimelig hård vind. Og det skal bare blæse op i løbet af dagen. Det er sådan lidt nordøstenvind, eller øst i hvert fald. Den er sådan lidt tricky. Men jeg må i noget vand. Se om jeg kan støve en fisk op. Jeg starter som i går, fordi at det var det første spot i går, hvor jeg fik den bedste fisk. Så jeg blev nødt til at lave en copy-paste i dag, bare for at være sikker på, at jeg ikke misser den. Se med! Hold nu op, det blæser! Og så er det bare totalt grumset vandet. Det plejer det aldrig at være herinde. Så alt det der snask svanerne, de suger op, det hænger bare overalt på fletlinen. Så jeg skal lige se, om jeg skal et andet sted hen end her. Det er også folder. Der var en fisk. Jeg skal ikke et andet sted hen. Ej, der var en fisk, der huggede der. Nå. Ej. Der var simpelthen en, der lige kom drønende. Jeg skulle til at sige, at jeg skulle et andet sted hen, fordi vandet er er for grumset. Det var det så ikke. Nej. Hvordan kunne jeg miste den? Der var det med en fisk med ind og vende. Nå, tager jeg lige 10 kast mere i hvert fald. Det er sikkert og vist. Så er de her altså. Så skal vi bare lige have dem til at knalde på. Der var godt nok tryk på den, der var med inden der. Øv bøv. Men jeg fisker videre, og I får lov at se med, hvis der kommer fisk på et tidspunkt. Må der simpelthen gøre. Nu var der en her. Solen er begyndt at titte op. Tag lige 10 minutter mere her. Jeg var ellers lige ved at give op, fordi det er godt nok mega kedeligt vejr her. Og forholdene er dårlige. Altså det plejer ikke at være sådan ringe forhold her med beskidt vand, men fair nok. Bare fisken er her, så er det jo lige meget. Men det virker til, at der var en ind og jage der. Jeg ved ikke, hvor stor den var, men fik der godt nok snoret rundt. Nå, jeg har ingenting set siden sidst, da jeg lige filmede, før jeg lige fik det der famøse følger, der bremsede fuldstændig op inden ved mig, da jeg trak min sanit op her. Jeg bliver ved med at have lidt snask med, men jeg tror nu, vandet er så beskidt, de opdager ingenting. Som I kan se, Wu han over på den anden side. Her er lige ankommet også. Så lad os se, om vi ikke kan få støbt en fisk op. Det kunne da være lidt sjovt. Men ellers så går jeg længere ud her, hen til sivene, og går tilbage igen, ligesom i går. I går gik jeg bare ud til sivene, men det bliver modsat i dag med den vind her. Fordi at og jeg er nemmere med vindretningen, der driller mig lidt i dag, synes jeg. Der plejer ikke at være vind i den retning, som der er i dag. Det er det, der er sådan lidt anderledes her. Men lad os nu se, om vi ikke alligevel kan få støbt en fisk op. Det kunne jo være lidt sjovt lige at sige godmorgen til en havørred herude, ligesom i går. Godt nok tæt på, før da jeg lige havde den følger med ind og vende. Det var meget, meget, meget tæt på. Men lad os nu se. Vi har ikke givet op endnu. Og det gør vi heller ikke. Så det skal jo sagtens nu at komme en på her. Men det er godt nok et helt andet vejr i dag. Det er godt nok koldt, og der er skyer. I går havde jeg den tynde jakke på. Det har jeg også i dag, fordi jeg svedt hele dagen. Det kunne godt være, at det skulle være modsat i dag, men jeg må arbejde mig til varmen. Der er simpelthen ikke andet for. Så var der en fisk. Wu? Fin lille fisk her. Den er ikke stor nok. Lad os få den afkroget, hvis vi kan fange den her.
rolig, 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 rolig vand. Fugter lige fingrene en gang. Sådan der. Så ser vi lige med den afkrog. Du har taget den dybt, lille ven. Nå, vi prøver. Du har godt nok, vi har den her. Øv bøv. Sådan der. Jeg skynder for den ud igen. Væk med dig. Du er ikke stor nok, lille ven. Jeg havde mærket, der gik fisk og prikket herude. Det havde jeg simpelthen. Men de var ikke villige til ligesom at være på. Men lad os nu lige få en, der er lidt større. Nu er de her. Prøv at se solen, den er også ved at komme op. Det kan simpelthen ikke være bedre. Og jeg mærkede den derude. Jeg mærkede det et par gange, noget der er prikket. Men den skal være 45 i dag. Plus får vi vejer noget ind. Altså, der skal lige være en fisk med noget størrelse. Det nytter ikke noget, vi bliver ved med at få de her små fisk. Det kan simpelthen ikke passe, der ikke er noget her. Men et stykke, så er dagen da lidt reddet. Så har vi da fanget fisk i dag også. Det er jo dejligt lige at starte morgen med en morgenfrisk fisk. Men vi skal have storebroren. Vi skal have moren, vi skal have faren. Det nytter ikke noget, vi kun bliver ved med at fange de her små. Jeg er snart kongen af små fisk. Det er helt vildt. Men lad os nu bare se, om vi ikke lige kan få en større op. Men der var i hvert fald fisk nummer 1. Det var betydeligt bedre end ingenting. Så har vi også fået startet dagen rigtigt. Solen er på vej op. Hold da op, det er dejligt, solen kommer frem. Så kan man få lidt varme på hænderne og ansigtet igen. Godt nok lige ved at gå kold af kulde. Det blæser bare igennem mave og ben i dag. Det er da helt utroligt. Og jeg går ude i midten af ingenting. Det er faktisk en mega lavvand i dag. Eller ikke mega, men det er noget mere lavvand, det her lovet. Så jeg skulle have gået ind på kanten og fisket, men jeg bliver nødt til lige at gå sådan en 25 meter ude her fra kanten af. Måske 30. For ligesom at komme bare ud over en lille smule vand. Jeg ved godt, at fiskene kan sagtens gå her, hvor jeg også går. Men derfor kaster jeg også lige et kast. Sådan hver 5. 7. kast. 7. 8. Så kaster jeg lige fremad i den retning, hvor jeg går. Så lige stopper stille og roligt op og får trukken ind og sikrer mig, at lige i den retning, jeg går, der er i hvert fald ikke lige en fisk. Og så kaster jeg ellers bare ud af igen. Og jeg holder mig egentlig gående hele tiden. Et, fordi det er mega koldt. Og to, fordi jeg skal bare have tjekket det vand her af. Det oser godt nok fint af fisk. Men der sker ikke så meget. Og nu fik jeg ålegræs igen. Der bliver ved med at være skidt i vandet her. Og det er simpelthen den vind her, der er for en ny retning. Den har simpelthen bare læst alt muligt skidt med ind her. Og det er egentlig fint nok, fordi det er ikke i hver kast, man får det. Men jeg tror måske også lige en time for tidlig ude i dag. Jeg tog afsted sådan 3 kvarter tidligere end i går. For ligesom at være først på spottet. Og det var også nødvendigt, fordi der kom folk lige kvarter efter og skulle se, om der holdt nogen her. Og det gjorde jeg heldigvis. Men det er ikke de fisk, jeg havde håbet på. Jeg havde jo håbet på, at jeg lige skulle have fået sådan en god 45, som i går. Den i går var så ikke en god 45, men jeg kunne håbe, de var vokset lidt siden i går. Men summa summarum var i hvert fald, at jeg skulle ud og se, om der ikke var en fisk herude, ligesom i går. Og jeg havde jo en, der lige var inde og vende, mens vi snakkede. Og så har jeg jo lige afkroget en helt lille fisk, der ikke kunne gøre for det. Den er godt nok stukkrogen dybt. Men det virkede som om, det var relativt nem at afkroge. Så
Jeg tror ikke, den er kommet til skade eller noget. Men gang i vandet, det er der i dag. Og jeg skal lige hen til det hjørne, I kan se herhenne, så skal jeg egentlig bare tilbage igen. Jeg har lige det flodstop her, det skal, efter jeg har fået fisk på, så suser det op til toppen. Sætter det lige hernede foran sandilen. Det kan jeg godt lide, fordi så kan jeg lave min spinstop og mine ting lige så nænsomt eller lige så voldsomt, jeg har lyst, uden at den farer alt for meget op og ned af slaglinen. Men lige snart man har fået en fisk på, så bliver den lynhurtigt knaldt op i toppen af avnen, fordi fisken fighter, så den sætter ikke i vejen. Man får ikke den der brækstangseffekt, ligesom med blink, fordi den suser bare væk. Men imens man kaster, så bliver den bare dernede, og det er fint nok. Nå, jeg skulle bare lige fortælle, at den her sol, den er begyndt at bryde frem. Og det generer overhovedet ikke min dag. Fordi hold nu op, jeg frøs, da jeg kom i morges. Gør jeg stadigvæk en lille smule. Det er lige så snart, der er østenvind. Det er bare koldt. Nå. Vinden i ryggen, det er behageligt. Men jeg har ikke set skyggen af fisk endnu. Mere end det, I har set. I så jo lige den, der vender vandet lige i starten. Så afkrogte jeg en fisk, og jeg har hverken mærket eller set noget siden. Det er bare som om, det er klappet i som en østers. Og det forstår jeg ikke, fordi jeg gik ellers og mærkede et par små prik og nogle ting en gang imellem. Jeg får godt nok ålgræs med en gang imellem nu her. Det er ikke i hver kast, men det er godt nok ofte. Og man kan bare se, hvordan de store bølger, de ruller ind her med skidt, fordi vinden, den er ligesom i ryggen på mig nu, så alt det bliver samlet inde i det her hul. Og jeg er simpelthen bange for, at alt det her skidt ras, det bliver bare blæst herind, og så bliver det bare svært at få fanget nogle fisk, fordi hvis der er for mig, eller der kan ikke være for meget gang i det, men det er det her med åbne og lukketider her. Hvis fisken ikke er inde for at spise her, eller ikke er jagende herinde, så får man bare ikke noget her. Og jeg har prøvet det så mange gange før, hvor jeg har været herude, som har haft mega godt fiskeri, så jeg kørt herude 2 dage træk efter. Og der har bare været fuldstændig som om havet var tomt. Og det er sådan lidt sjovt herude, at man kan have en dag med klassefiskeri. 2-3 dage efter, og man kommer hver dag, der sker bare ingenting. Men det er jo det gode fiskeri. Det er uforudsigeligt. Og det er jo det, der gør, at skal vi bare ud og jage nye steder. Nå, nyt spot. Eller nyt og nyt. Det er det samme som i går. Jeg ville have kørt et andet sted hen, men jeg kunne se, der var optaget nede i Marstal Put and Take, som vi kalder det. Det er jo det lille hav inde ved Marstal by. Jeg kunne se, der var andre, der var kørt derned. Så tænkte jeg, jamen der er ikke plads til så mange, så når der går en 2-3 stykker og fisker, der var glat, så er det rigeligt. Så jeg har kørt herude på spidsen ved Skjoldnæs i går, eller i dag, hvor jeg sluttede af i går. Det var sådan, jeg skulle til at sige. Så i går sluttede jeg af herude, og lige fik nettet et par fisk. Og nu vil jeg simpelthen bare ud og se, om jeg kan gentage succesen. Så se med. Jamen, vandet, det er jo mega tone. Jeg synes ikke, det er overbeskidt, men der er godt nok toning i det. Og jeg prøver altså lige at fiske videre med den her brune sandil. Der er jo fin hvid bund og 2 perler. Jeg prøver at fiske videre med den. Jeg skal hen til træet derhenne, for jeg ligesom kommer hen til hotspottet. Men hvorfor ikke lige lægge et par kast her, mens man går langs stranden? Man ved aldrig, om der lige skulle stå en fisk derude og baller på. Jeg kan godt se, at med den nye vindretning, der er i dag, jamen der er tingene jo bare blevet helt anderledes. Prøv at se nogle bølger, der kommer ind. Der er ikke noget, der er som i går. Alt er anderledes. Kysten har fuldstændig ændret sig. Der var rent vand her i går. Og nu er det meget belortet. I kunne se, hvor jeg startede det lille hul i en tidligere video. Jamen, der fik jeg lige en enkelt. Men det var også kun lige på et hængende hår.
Det er det her med, når vinden lige pludselig går i en anden retning. Og så det her østen. Det er jo både godt og skidt, og det er ikke noget, vi har så tit. Så jeg tror, hvis det her ikke giver pote, så skal jeg simpelthen en helt anden sted hen på øen. Men det får altså lov lige at få sit skud her. Fordi at der var fisk sidst, jeg var her. Og de kan sagtens stå her endnu. Nu skal jeg i hvert fald bare hen ad kysten og have fisket lidt. I forhold til mit stangbytte, det ved jeg godt, jeg har snakket meget om her i de sidste par videoer. Men jeg bliver godt nok mere og mere glad for den model her, som er en lidt længere model. Det vil sige, at den læner sig rigtig meget op af min W10'er. Det er en 9,6'er og så 8-28 gram. Og den kaster bare de sandil her voldsomt godt. Jeg skal prøve at have en seeker på lidt senere, fordi at hvis den her ikke lige giver en fisk om lidt, så er der simpelthen navnskifte, fordi at alle tingene er jo bare en lille smule anderledes i dag end i går. Nå. Jeg er ligesom nået hen til, hvor jeg ikke rigtig synes, det giver mening mere. Vandet er stadigvæk beskidt langt ude. Og det er ikke stedet det her. Jeg har lige skiftet til en med lidt farve på. Bare lige for at prøve noget helt andet. Og så vil jeg egentlig bare stille og roligt tilbage mod bilen igen. Og så er det den der kop kaffe, og hvor skal man så hen? Men det kan jeg jo lige tænke over, mens jeg lige får fisket af på hjemturen. Der er ingen grund til ikke lige at stryge dagen igennem. Det er utroligt, som vind og vejr har ændret sig siden i går. Og det kan man jo blive ved med at snakke om, men det er godt nok, der er godt nok sket noget. Og det gør, at man lige skal hen og tænke lidt anderledes på pladserne. Fordi der er simpelthen ikke samme konditioner som i går. Nå, jeg plejer altså ikke at stoppe med at fiske på en plads. Men det bliver bare værre og værre, som I kan se. Det er langt ude nu, det beskidt vand. Man kan også se, hvis man kigger derude af. Det er alligevel rigtig, rigtig langt ude, at det der grumsede vand, det går nu. Det er som om, det bliver værre og værre. Så uanset hvad jeg sat på, ikke en fisk at mærke, ikke en fisk at se. Den er godt nok svær i dag. Men nu er jeg simpelthen gået op og få den kaffe, og så skal jeg bare finde ud af, hvor jeg skal hen. Fordi nyt spot, nye glæder. Jamen, what not to like. Kaffen er lige kogt. Som I kan se, den bliver orange op her, så den over 75 grader. Står den lige og trækker. Kører vi lige stemplet ned her stille og roligt. Sådan der. Fin lille håndtag, man kan tage fat i. Og lad os da se, om det ikke er en varm kop kaffe. Jo. Jamen, er dagen ikke bare herlig? Ude på kysten derude. Der så I, hvordan bølger og det hele, det bare store skvulpe, så man nærmest ikke kunne være sig selv. Så er der lige sådan et lægspot her bagved, hvor man simpelthen kan stå her med sin kaffe og lige tondere over den næste plads. Så imens jeg tænker over, hvor jeg vil hen på næste fiskespot, og lige får mig en kop varm kaffe. Øj, det er godt. Så vil jeg finde ud af, hvor jeg skal hen. Jeg har en idé, så jeg skal lige have proppet telefonen til GPS'en, og så skal jeg køre den tur, og så må jeg ned og se, hvordan vandet ser ud der. Jamen, så er vi på et nyt spot igen, og jeg har valgt at tage hen, hvor der er sådan lidt klint og lidt badekarfiskeri. Så nu vil jeg gå ned her en lille smule læge bag klinterne her, og prøve at fiske det badekar af, der går herinde under land. Fordi den anden side, det kan jeg bare glemme alt om. Det her, det skal simpelthen have et skud.
Jamen, vandet er ikke, faktisk ikke super klart, men det er heller ikke farvet på samme måde. Det er et rimelig smalt badekar, så man kan egentlig fiske næsten med hvad man ønsker. Men jeg har sat en sanil på igen, efter jeg havde haft en seeker på tidligere. Så må vi se, om der kunne stå en fisk herude og gemme sig. Det jeg simpelthen gør, det er, at jeg kaster lige ud på den anden side af det mørke bælte, så jeg er sikker på, at den lander lige 2-3 meter ude i sandbæltet. Og så trækker jeg hen over badekarret her. Der er en masse store sten derude, så dem navigerer jeg sådan lige avnet udenom. Den jeg fisker med i dag, det er mat hvid og så grøn top, altså super, super sanilfarve det her. Og det var også en af dem, som Lasse anbefalede mig, og, at jeg skulle have i boksen. Så det har jeg fået mig. Og nu vil jeg se, om den kan fange en fisk herude. Det kræver så, at der er nogle fisk herude. Hvis der ikke er nogen, så er der jo ikke noget, der fanger noget. Men det der med at køre rundt, hvor jeg var på i morges, og her i formiddag, hvor vandet var så simpelthen beskidt, at det næsten var ufiskebart. Jamen det er... det magter jeg ikke rigtig nu. Så jeg har taget et stykke af sydkysten her, lige omkring Leby. Det er faktisk et spot, som Jim han viste mig. Så nu må vi se, om det kan bære en fisk. Jeg har aldrig fisket her før, men da jeg besøgte Jim herovre i sommerhuset, der var det faktisk et spot, han viste mig, hvor han har haft rigtig godt fiskeri. Så tænkte jeg, jamen nu skal det da prøves. Det kan højst give en fisk. Jeg har kun lige haft en arbornet i dag. Jeg har ikke fået noget overhovedet af kaprale med, så det er sådan lidt... Der var en super undermåler, jeg har afkroget, men den tæller jo næsten ikke. Altså, det gør jo selvfølgelig, at dagen i dag ikke er nulture, og det er jeg jo mega glad for, at man lige kunne starte dagen bare med en 35 cm fisk. Men det er jo ikke noget, man kan bruge på en fællestur, hvor man gerne skulle veje en fisk ind. Jeg tror, at det bliver en svær dag i dag. Uanset hvor fine, lækre pladser man finder, uanset hvor lækker strand man går på, der oser, her skal holde nogle havrødder. Så jeg er simpelthen bange for, at når der har været sådan nogle vejrskifte her, der kan ske to ting. Enten så er der kommet uro på pladsen, eller uro i vejret, som gør, at havrødderne de kommer. Eller også, så kan der være sket noget uro eller noget forandring, så de ligesom er trukket ud og stillet sig ude på dybere vand i dybere huller. Ligesom de gør, hvis det bliver for koldt, eller hvis der kommer en storm eller noget andet. Man kunne godt have en mistanke om det med det vejrskifte, der er sket nu her. Fordi at, det er noget helt andet vand end i går, og det er noget helt andre konditioner at fiske under. Og fiskeriet kan gå i to veje. Det kan gå fuldstændig i stå, eller det kan eksplodere til super, super lækker fiskeri. Og lige nu føler jeg i hvert fald, de steder, hvor jeg er, der er det gået i stå. For jeg fisker bare sted nu her, hvor amen, der skal jeg simpelthen, gå fisk. Det kan godt være, at det er lige tidligere på året endnu at gå på det her yderkyst og så videre, men hvis de andre pladser ikke holder fisk heller, så skal man jo prøve noget andet. Og det andet for mig, det var så at tage ud på det her stykke, som godt nok er sydvendt kyst, så det er jo i den rå ende, men ikke vulgær. Sydkyst med mega klinter og monster dybt vand. Det er stadigvæk, følger det dybt under land, men det er ikke sådan, det ikke er til at have med at gøre. Jamen, hele motorvejen blev fisket af.
helt ud til, ikke den spids, I kan se derude, men det var tæt på. Ingenting. Ah, hvor sådan en strand, den bare roser havret. Nå. Men det er ikke min dag i dag. Jeg håber, der er andre, der har fået nogle gode fisk. Fordi det er ikke mig, der kommer med min tændvejning, så alt i alt, mega god formiddag her. Nu vil jeg simpelthen lige gå op og få slået en streg. Lige få styr på mit fiskegrej. Lige få styr på, hvad der skal ske i eftermiddag. Og så vil jeg simpelthen kalde det turen. Der var en fisk i morges. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg kørte det ud og fik en fisk i morges. Der var ikke flere. Der var en følge lige i starten. Så der er stadig fisk derude. Men jeg er bange for, at der er rigtig mange, der har været derude og fisk. Men en anden gang, hvis jeg kommer til Ærø Leby, prøv at se. Det her, det er havret paradis. Knæk og bræk derude. Vi ses i den næste. Kan I hygge jer?